klar. Det er lørdag, og jeg skal arbejde. Klokken er 2:15. Så er det lørdag, og både mig og Trine skal tidligere afsted i dag. Vi kører ikke sammen. Jeg er fucking travlt. Så nu skal jeg mig lige spise den her frokost. Ja, og så skal jeg gøre mig klar, og så skal jeg køre. Jeg skal køre om 20 minutter, så jeg er fucking travlt. Jeg elsker. Jeg har fået nogle fucking gode sange. Så jeg vil lige gøre det sidste ved mit ansigt, og så vil jeg pakke min taske, og så skal jeg afsted. Jeg har en halv time til at spise der og komme i bad og gøre mig klar. Jeg tror godt, jeg kan nå. Jeg plejer at være ret hurtigt. Så nu har jeg både omkring 22,5 kilo make-up på, og de børstede tænder. Jeg fortsætter med Red Bull. Og hvornår skal jeg køre? Fuck, jeg skal køre nu. Men nu vil jeg køre til Bæm. Og så håber jeg måske lige når hjem bagefter, fordi jeg har sådan været så dum i dag. Jeg tænker, at det er en dag, hvor jeg skal vaske tøj. Så hvis jeg ikke gør det, så kommer jeg til mig selv en nat. Det ser også træt ud. Ja. Jeg er på vej til mit første job nu. Det er i Nordjylland, og det er her klokken 4. Og det er noget servering i en time. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Det er en polterappen. Så er jeg kommet ud fra det første job, og jeg har fucking travlt, fordi de endte med at tage en halv time mere. Så jeg skal skynde mig til Fyn. Jeg har lige fået et ekstra job mere ind, så nu er vi oppe på mit andet show, eller mit andet job i dag, og mit fjerde i alt. Men jeg regner med, at der kommer nogle flere. Ej, hvor er det bare cute. Der er nogle små, kalve, kounger. Så ja, det er fucking nice. Det er en rigtig god dag i dag. Solen skinner, og jeg er ved godt mod. Første show done. Jeg har det så varmt. Okay, jeg har haft mit første show nu, og jeg har det mega varmt, fordi at min aircondition i min bil, den virker ikke. Ja, nu håber jeg lige kan nå hjem og gå i bad og få noget at spise, inden jeg skal videre, for jeg skal til Fyn i dag. Første show var godt. Det var nice. Nu håber jeg på, at jeg kan vinde, så jeg kan få en Red Bull. Ja, og tisse, for jeg var pisse i bukserne. Jeg har lige haft pitstop ved Sinful. De har sådan en fin pakkeboks, hvis der man ikke gider at vente på levering. Så kan man hente det selv. Jeg har nemlig købt nogle nye piske og stearinlys. Fordi at jeg havde ikke mere stearinlys, og jeg bruger næsten aldrig stearinlys til mine shows. Men jeg har et job senere klokken 23, hvor de godt vil have stearin. Så det skulle jeg lige have fikset, så jeg kan levere det ønske. Det kunderne ønsker. Det er ønskerne kunder. Ej, jeg kører videre nu. Nu skal jeg til Fyn, og jeg har fucking travlt. Jeg svæver. Jeg har kørt en hel time, før jeg kom til en eller anden tankstation, hvor jeg kunne købe noget drik. Og jeg har drukket alt, hvad jeg havde i min bil. Alt min vand og alt min energidrik, fordi jeg bare har været så fucking tørstig. Så nu kan jeg endelig komme ind og få noget at drikke. Er I klar? Lyt. Smukt. Ej, det kan sgu noget. Ja. Kan jeg vejen tilbage? Jeg føler... Ej, det kan jeg godt. Nu er jeg klar til at køre til det fynske. Med mine fine små flatninger. Og nu vil jeg ringe til Trine. Så jeg har en, og I kan snakke med, for ellers så bliver det en lang tur. Jeg er på Fyn nu, og har haft mit første show. Så det er mit nummer 2 job, som jeg er færdig med. Om en halv time skal jeg være ved mit nummer 3 show. Men jeg vil ikke komme i alt for god tid, så jeg venter bare lige på en resteplads, tror jeg det er. Nej, det er en parkeringsplads ved Menu på Fyn. Jeg er fucking glad for, at jeg har fundet alle de der sange i dag, fordi at jeg har bare skrålet i bilen.
Jeg har fået nogle fucking gode sange. Jeg har brugt gode sange ud. Jeg synes, det lyder fucking godt, det her. Så ja, alt godt herfra. Fyn. Og jeg ved, at Liv, hun er også på Fyn. Så vi skal mødes på et eller andet tidspunkt, når der lige er hul i vores vagtplan for i dag. Så det er nice. Det glæder jeg mig til. Lige at få en lille krammer. Ja. Jeg tror, jeg har noget chokolade. Så det tror jeg, at jeg vil spise. Og lige snack, og så måske se nogle TikTok eller et eller andet. Og så, så kører jeg over til mit show. Okay. Det har været en fucking hektisk arbejdsdag, nat, aften, indtil videre. Sådan, jeg har haft planer om bare at lave mega mange videoer og sådan noget. Men på en eller anden måde, så ender det altid med at crash for mig. Jeg har været en halv time bagud. Jeg mangler ikke så mange. 2 endnu. Og så indtil videre, så skulle jeg gerne være done. Men lige pludselig røg der bare fucking mange shows ind, og det ved jeg ikke. Så var jeg bare lige pludselig mega meget bagud. Så det har været fucking stress. Og nu sidder jeg lige i min bil for lige at få luft. Og det regner fucking meget. Ja, og så venter jeg på Trina bare det visit. Så ja, vi kan snakke sammen, fordi vi begge to er rimelig fucking brugte op i vores hoveder. Så, ej, fy for helvede. Ej, hvor så jeg klar ud. Jeg er lige blevet færdig med min sidste. Og Trina vitterligt har et show, der sådan er, jeg tror 10 minutter fra mig. Ikke så langt, 10-20 minutter. Og hun har haft sin for ikke så lang tid siden. Så vi skulle være færdige samtidig. Og det var meningen, hun ville komme herhen, fordi hun var ved hendes før mit. Men hun er ikke kommet endnu. Så jeg vil se, om jeg kan finde hende. Ja. Og så vil vi få kørt hjem. Ja, så vil vi se, om vi kan komme hjem. I'm not looking pretty anymore. Heads up. Det er, jeg har fucking mistet min hættetrøje til et show. Og så har jeg elsker, når jeg vil show, så jeg får noget at drikke. Så har jeg fået 2 af dem her, min yndlingssodavand. Faktisk Candy Free. 2 af dem, og en mistet hættetrøje. Det er fandme profit, ikke? Jeg er fucking klar ud. Hvad gik? Hej! Jeg er lige kommet ind i bilen. Jeg skyndte mig hen til dig, for jeg tænkte, jeg skal hen til min mor nu. Jeg skal hjem, vi har 1,5 time hjem. Okay, du fører an, jeg kører bag dig. Vi kører bare lige nu, vi kører bare. Nu er vi hjemme. Du er så spaske, du. Jeg er så træt. Fucking aften, hva'? Vi overlevede. Ja, det gør vi lige. Det er et splitsekund. Jeg har siddet sådan her. Min krop gør så ondt. Jeg ved, jeg ikke kunne lukke den på. Jeg har sat sådan her. Jeg sidder sådan her. Du ved, jeg ikke kunne lukke min mund. Jeg ved ikke, hvad der sker. Det er godt, vi ikke fik mere. Jeg kunne ikke mere. Ikke mere i dag. Jeg skal virkelig bare... Ej, du lugter faktisk ikke. Nej, I'm not in the fucking kid. Du dufter faktisk godt. Jeg har virkelig stået meget parfume på til sidst. Jeg har taget alt muligt på. Jeg har 3 forskellige parfumer på lige nu. Jeg har gået panik. Du dufter faktisk. Jeg er fandme glad for, at du siger. Ej, ægte. Fordi, når du kommer mig, hvordan det? Jo, du dufter sgu. Vi skal sove nu. Ja, godnat. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Ja, det gør jeg. Skulle du revurdere det? Nej, jeg ved ikke. Du kiggede lige. Jeg elsker dig. Jeg vil sige noget mere. Ja, det jeg gør ved ikke, hvad jeg vil sige.